jeg kommer fra Ælen, og jeg kom til Skagen i den 3. november 1936, og fik plads herude ved min mands søster. Hun gik på fabrikken, hun var alene med 2 børn. Og ja, så... Hvorfor kom du til Skagen? Fordi jeg ikke var med min mor, jeg gik med min mor i marken og arbejde, og der sagde jeg til min mor, at jeg ville ikke giftes med en landmand, jeg ville til byen. Men jeg sagde ikke, hvad jeg ville giftes med, for det vidste jeg ikke rigtigt dengang, men... Ja, så... Hvor mange børn var I derhjemme? Vi var 13 børn, og jeg er nummer 13 ud af den store børneflok, og vi her som godt nok, men far, han var husmands, og det kunne ikke rigtig give mad til dem alle sammen, så han måtte jo ud og arbejde, så mor, hun måtte jo passe marken og det hele, og køren, der var en 3-4-5 køer måske, og så med de store børn jo hjælp til også, og som jeg gjorde det også, da jeg var sådan, og jeg var den sidste, jeg var med i marken og det. Men så siden jeg blev 12 år, så fik jeg heldigvis barnepigeplads her ved skolelæreren, så det var meget skønnere. Men så siden jeg blev konfirmeret, mens jeg skulle have 1 år på landet. Hvem sagde det? Det sagde min mor, at jamen, det kan, eller måske også far, det ved jeg ikke, ja. Men jamen, der er altså ikke kommet på ind i byen og arbejde, før jeg her får det år på landet, så jeg måske bliver lidt klogere. Men jeg kom så ud, min søster, hun var herude, og hun skaffede mig sådan plads, det var så ved Dorte Eckert, og hun gik på de 4K, og det var jo mange gange hele, hun gik samtidig på arbejde i 12 timer. Og så det var jo stort arbejde at holde det hus. Det var jo hus, og drengen, den ældste dreng, det var Poul Eckert. Han var jo 8 år, så var det Jens Eckert. Han var så 2 år, så dem skulle jeg jo gå og passe. Og hvor gammel var du der? Og der var jeg nok lige 16 år dengang. Ja. Men havde du da fundet Johannes dengang? Nej, men så kom, han kom jo så ned og besøgte hans søster, jo. Ja. Så, der lærte du ham så at kende? Der lærte jeg så Johannes at kende, ja. Hvad sagde de derhjemme til dig? Ja, så gik det galt, som vi siger, og så skulle vi giftes, da vi var 17, og de sagde alle ord. Og hvad med bryllup? Ja, det så jeg blev gift i Ellen Kirke, eller vi blev gift i Ellen Kirke, og Johannes' forældre var med, og det var så kun Johannes' forældre, og der var ikke ret mange med til det bryllup, men det var da et dejligt bryllup, kan jeg huske. Ja. Ja. Og så blev jeg gift og skulle have en bitte, ja. Og hvad så, hvor fik I noget at bo i? Ja, vi kom så til at bo ved svigerforældre, ved Johannes' forældre, der fik vi et gæst. Hvordan var det at... Ja, det var som godt nok, det er... Hvem tog de imod dig? Jeg blev godt taget imod, for jeg kunne stoppe strømper. Nå. Og der stoppede jeg både svir fra strømper, og jeg kunne også lappe tøj. Nå. Og jeg lappede jo også noget tøj, og det var så fint gjort, så det var jo godt nok, ja. Men så blev det så sådan, at vi skulle så ned her, Dorts lejlighed, så flyttede hun hjem. For hun var jo alene med børn, og så det var bedre for hende at bo hjemme end os, så fik vi så det. Ja, så blev vi enige om, at vi skulle have et nyt hus, og så købte vi så på Christian Antinesvej 17, der købte vi så hus deroppe, og så fik Ingo, så fik han så hjemme. Jo. Ingo dit. Ja. Men oppe i Vesterby på Christian Antinesvej, der kunne han sikke lige, der boede vi 2 år. Nå, ja, han var jo fra Østerby. Han var jo en Østerby-dreng, ja. Eller, ja. Men han fiskede dengang? Han her kutteren, han havde købt putter, inden jeg nogensinde kom til Skagen. Hvad var den hed? Den hed S159 Vesterhavre. Nå. Og den blev han ved at have indtil... Det må det have været mange penge, han har på den tid. Han gav 8.000 fond, kan jeg huske. Hvor stor var den? Den var på 19 tons. Nå. Ja. Hvad fiskede de? Var det snorvåret, eller? De fiskede rødspætte, ja. Det var snorvåret, de fiskede, ja. Herude, eller kom de hjem hver dag, eller? De kom hjem hver dag. De skulle bare have
så tidlig om morgenen for at få pladsen. Ja. Men så krigens tid, så i krigens tid, det var sådan en dejlig tid, for der blev havnen ikke lukket op før klokken 6. Så kunne de sove til klokken 6. Så måtte de komme ud før. Det var en dejlig tid. For ellers før den tid, der skulle de jo ud. Der skulle de jo ud, og klokken 12 et stykke. Ja, for deres pladser. Ja. Der var mange, der brugte snorvær dengang. Det var faktisk kun snorvær. Og det var det? Ja, det var også en overgang. Jeg kan huske, det var vist i 50'erne. Der skibte de hans over til rejefiskeri, men det var kun i 8-14 dage, så gjorde han ikke det. Gik han tilbage igen til snorvær. Men kunne de tjene penge nok ved det dengang? Ja, de kunne jo. Jeg kan huske en gang til jul, det var i 50'erne, der havde vi ikke tjent rigtig noget penge. Men altså, der var vi flyttet ned på Dapnesvej 25, ja. Der flyttede vi ned i 1950. Ja. Hvad var en årsindkomst dengang? En årsindkomst, det var, det var et år. Jeg kan huske, at det første, jeg overtog i regnskab så snart, at jeg blev gift med Hans der. Jeg kan huske, at vi havde en års salgs for 29.000. Ja. Hvad hedder det? Ja, de har solgt for 29.000, ja. I omsætningen, det var for 29.000. Ja, omsætningen, det var for 29.000, ja. Og så skulle de have 15% af det. Ja, der var så tre mænd med den. Ja, Johansen og så to brødre. Ja, hvordan kunne de... De skændtes det måske nok at bede af hinanden, det tror jeg nok, men de var da aldrig uvenner. Men de kunne godt få til at løbe rundt. Ja, det måtte de da kunne, men så deres kone gik på arbejde. Den eneste, der ikke gik på arbejde, det var så mig. Ja. For det var, hvad sagde de til det, at du ikke gik på arbejde? Ja, hvad sagde de? Jeg havde jo to bitte børn dengang. Men det var så et år, først i 50'erne, der havde vi slet ikke tjent penge, og vi skulle have rente afdrag. Det var jo den 11. december, det var jo fandens fødselsdag. Ja. De skulle jo ud. Ja. Og så senere, der var den 11. Så fik jeg 350 kroner af Johannes derfra så til jul. Det skulle jeg holde jul af. Hvordan gik det? Det gik fint. Ja, det gik fint. Jeg kan huske, hvad børn fik i jul, men de fik det 10 kroner til en bøs, de fik. Nå. De gav hinanden hver sin bøs. Men hvad jeg gav dem, det kan jeg altså godt nok indhuske. Men vi fik der hvert fælde vores. Men så kom de så på hav imellem jul og nytår, og der solgte de for 6.000 kroner, og det var jo mange penge. Ja, og det var i 1900? Ja, det var jeg altså midt i 50'erne. Midt i 50'erne. Og de 6.000, de solgte for der, og så fik de selvfølgelig penge af. Men så kunne jeg gå op og betale alle de regninger, vi havde der, og jeg var så glad ved, at de ikke havde solgt det der før jul. Nej, tjent det der før jul, for så havde jeg brugt flere penge til jul. Så vi fik en god jul, og vi fik god nytårsaften også. Ja. Hvordan foregik sådan en jul? Hvad fik I ligesom... Vi fik akkurat ligesom... vi fik steg og risalmang. Ja. Var der noget specielt, I fik? Nej, ikke i begyndelsen. Jeg tror nok, det kun var flæskesteg. Men så kan jeg huske, vi fik også en kalkun et år. Nå. Også der i 50'erne, kan jeg huske. Ja. Det var meget. Jamen, der var ikke sådan noget specielt, at fra Johanses familie, nej, eller sådan noget ritualer? Eller sådan noget. Nej, det var godt nok ikke. Gik I kirke? Det havde jeg ikke tid til. Nej, jeg gik jo i kirke som barn. Vi var i kirke, når vi skal børn døbt og sådan noget. Ja. Konfirmere. Vi fik noget dejlig fisk, og vi skulle have kogt fisk, og han så kom hjem klokken 1. Jeg sagde, at dengang vi blev gift der, så sagde jeg, altså middagsmad, det spiste vi enten klokken 12 eller også klokken 6. Ja. For bedstemor, hun lavede middagsmad klokken 3 eller klokken 4, hun lavede middagsmad, som de kom hjem til. Nå, og det ville du ikke? Det ville jeg ikke. Hvad sagde de til det? Det sagde, det var så kun i Hans, sagde han, jamen det er da helt i orden. Nå. Der var ikke spor i vejen. Så, for jeg kunne jo ikke stå med små børn og lave mad midt et, så det var godt nok. Ja. Men kom i Hans hjem klokken 1, og så havde han ikke de fisk med hjem, som han vi skulle have kogt. Nå. De gik i dammen, i en sæk i dammen, og han skulle op og hente dem, så de skulle have fuldstændig levende, inden de skulle i gryden. Ja. Ellers så ville han ikke have kogt. Hvad med ferie og sådan noget? Der var overhovedet ingen ferie til det. Den første ferie, dengang at jeg var en dreng, de var 6 og 8 år, der havde jeg ikke været i Aalborg. Der havde jeg kun været i
Sønderskov med toget. Nå. Men så blev vi enige om, vi var Dorte Eckert der, og så ind her den anden Jensen. Hun er tre drenge, og Dorte, hun er tre børn, og jeg havde her to. Ja. Vi blev enige om, vi skulle til Aalborg. Ja. Og i zoologisk have, og Sikke Signe Slaraffen i. Ja. Og børnene, de fik to store bøffer at spise, og det er det her. Hvad sagde de der hjemme til det? Jamen det var noget, jamen det var helt i orden. Nå. Det var helt i orden. Nå. Det var jo så i, Mille, han var 8 år, det var så i 48. Ja, du var med tog. Vi var med tog, ja. Det var en helt, det var jo. Har I aldrig haft bil? Jo, vi fik en bil i, i 1960. Nå. Fik bil, men det var sådan, ja. et sammenskuds. Den pigen der, den yngste pige, hun skulle betale, hun her, hvor var hun her, jeg kan huske, hun her ved 230 kroner på, dem skulle hun give til, så hun har betalt ret. Nå, ja, ja, så det der, ja, og det var sådan skrabt sammen bil, ja, det var en, så det var godt nok. Hvordan klarede I den under krigen? Ja, hvordan klarede I, det kan jeg faktisk ikke rigtig huske, nå, så vi, nu, vi klarer os faktisk godt der, for der har vi de her to små drenge. Yeah. Og vores rationeringskort, de kunne jo nok strække til. Og så kan jeg igen sige, at jeg var fra landet af, og vi var jo vant til at spare det. Og jeg kunne jo også nok spare, når jeg skulle spare. Så det gik godt med os med... Ja. Var de aldrig ude for nogle ulykker eller noget? Nej, heldigvis ikke. Nå. Nej, det var vi ikke. Hvordan oplevede I, da krigen sluttede? Det skal jeg som sige. Der skal jeg spille kort med en, der hedder Grete Lykke og Lone Sørensen Sikko. Ja. Og mig, vi sad og spille kort. Drengen, de var kommet i seng. Og der kom de ind og siger, at krigen var slut. Så det skulle den. Så vi var jo rundt og se lidt i byen dengang. Men så dagen efter, der var sådan en, der hedder Godfra Sindebo, vores nabo, de laver sådan en frokost der. Nå, ja. Ja, så. Hvordan, jeg tænkte på, men jeg har jo hørt om de der piger her i byen. Oplever I noget af det? Min bror, jeg har en bror, som også kom ud og besøgte os, ja, og han sagde, åh, Rose, jeg er jo nok glad ved, at du er blevet gift. Ja, du er gift. Hvorfor det? Jo, for så går du med tysker. Nå, var der nogen af dem her i byen? Ja, ja, det var der. Ja, der var nogen. Nå. Ja. Hvad skete der med dem? Ingenting? Det skete, det er jo nogen af dem blev klippet. Nå. Men nogen blev også klippet sådan, som hvad hedder det, uforskyldt. Nå, ja. Var der det? Ja, det Nå. Var, ja. Nå. Det var en lidt kraftig dame, så lidt ældre dame, hun blev klippet. Så siger hvorfor klippe I med? I vil lande her med. Nej, nå. Så ja, hun, ja, det er da også rigtigt nok. Ja, nej, ja. Hvad så de der handlede med tyskerne, hvordan oplever I det? Dem? Ved du hvad, det er... Jeg kan ikke sådan rigtig mindes noget om Tyskland, om krigens tid, det at det var sådan noget... Nå. Jeg kan da huske, det var en gang, at vi så boede vi så ned på der på Jens Dies, var ikke? Ja. Og der kom, der var tyskerne, de fik jo så en soldater, de boede der. Men så vi var jeg vant til at gå tværs over marken. Det var nede hvor på Jens Dies vej og så hen til Dapnesvej. Ja, det blev indhegnet med. Det blev indhegnet, ja. Og der så blev sat barakker op. Ja, ja, der blev separat, for der skulle tyske soldater bo der, men vi ville jo gå den vej. Ja. Men vi blev der interneret, eller hvad hedder det, vi blev der sendt hen til en politibetjent. Jeg tror, han hedder Bak. Nå. En dansk politibetjent. Hvad skulle I der? Der skulle vi altså lov på tro, og at vi ikke på tro, lov vi inden vi gik igen. Okay. Nå. Ja, indhegnet mere. Jamen det er vores, vi har så lidt at sige. Nå. Nå. Som de kunne nok... Der skete der så ingenting? Det skete overhovedet ingenting. Nej, nej. Der skete ikke noget. Men ellers så krigens tid, det kan jeg ikke... Vi stod samme tid. Det var en af mine... Vi kom til at snakke med en gammel soldat. Han hed Alfred. For anden der, så han op på sygehuset. Altså en tysker? Ja, en tysk soldat. For det var jo pigtråd, vi var alle der nede fra et stis, ja. Vi stod og snakkede med det der, men det måtte vi jo ikke. Nej. Men vi gjorde jo lige godt, og han ville jo også gerne snakke, han kunne snakke lidt dansk, men jeg havde hedder Alfred. Jo. Han var for anden dag, så var han nok blev pumpet ud, så kom ambulancen hen, og han blev pumpet ud. Drak de sådan? Ja, tyskerne. Ja, om noget, det var kun ham, det ved jeg ikke. Nå.
Heller for anden dag, det er måske også mig sagt, men han var da op og blev pumpet på samme tid. Ja. Ja. Ellers så oplevede vi ikke noget med dem. Nej, det gjorde vi faktisk ikke sådan. Men så kom vi, så siden krigen var slut, og barakken var stadig, så kom der så flygtninger. Nå. Og de her flygtninger, de var jo, så min svigerinde, hun her jo to tvillingpiger. Ja. Så hun var så god med det her. Hun synes det var sødt for de her gamle kone, det var der. Hvor kom de fra? Det tør jeg ikke sige. Var det russere? Nej, det var tyskere. Det var tyske flygtninger. Det var tyske flygtninger, ja. Det var tyske flygtninger, ja. Ja. Ja, altså. Og de... Min svigerinde, hun gav dem lidt brød, sådan noget, som hun kunne undvære. Ja. Så kunne hun jo så forstå med den her gamle tyske dame. Hun så syn og kjole til de her tvillingepiger. Ja. Det måtte de heller ikke gøre, men det gjorde hun. Og det var i hånden, det var engang med maskinen, og de fik sådan en pæn kjole. Nå. Altså det vil sige, at Dorte, hun gav dem jo noget tøj, de kunne sy det af. Ja. Så, men ellers så, ja, jeg har ikke noget dårligt minder. Det er stille og roligt. Så. Ja, det gjorde det faktisk, ja. Men da så krigen var overstået, så... Blev han så ved med at have det samme skiv? Ja, det er han hele tiden. Og han gjorde det godt i stand, og han holdt det ved lige hele tiden. Store regninger. Men blev du ved med at føre regnskab? Hele tiden, ja. Det vil da sige, til momsen kom, så havde vi så en. Så kom det en, som på 3 måneder førte det ind. Ja. Men det var jo sat op. Det skulle jeg. Og har du lært noget om det? Nej. Overhovedet ikke, men jeg var god til at regne, for jeg kan huske dengang, at jeg gik i engelsk skole. Der kom en af mine brødre hjem og skulle gå til præst, for så var jeg ingen, der ville have en dreng, der skulle gå til præst om vinteren. Nå. For så fik de ingen arbejde ud af ham, så han sagde, de var altid hjemme i det her lort, de gik til præst. Jo. Så sagde jeg til skolelæren, at min bror han kommer hjem, og så skal han i skole her. Så ville jeg håbe, at han er lige så god til at regne, som du er. Nå. Så det var jo, jeg blev lidt høj. Ja, tak. Ja, jeg kunne nok... Jeg kunne nok... Og jeg bytte penge og sådan noget. Og de hørte, hvad du sagde. De har respekt for dig. Altså, nu siger du, bytte penge. Ja. De fik en mere end i skole her. Der skulle samtidig... Jeg havde så også samtidig nogle andre, men der skulle jeg tage skat fra, der skulle tage ATP, og der skulle jeg også samtidig tage børnepenge, hvis det var sådan noget. Og det var faktisk meget stort. Og du betalte også regningerne? Også det. Og jeg havde han havde ikke rigtig lang penge, men han ville altid have, Rosa, giv mig 100 kroner. Ja. 100, han sagde altid 100 kroner. Nå, 100 kroner. Ja, altid 100 kroner. Ja. Og så fik han det? Han fik en 10-kroner-sæt. Nej, det er enten hovedkristen. Jamen, jeg har en flere penge, så du er nødt til at gå den 10-kroner-sæt. Ja, hvad sagde han til det så? Han sagde ingenting. Han gik godt nok med det. Jamen, han kom samtidig et par timer. Jeg skulle have hjem til samtidig, ja. Og det var også samtidig, han fik det, ja. Men, du betalte regningerne sådan fra skive også? Ja. Nå. Jeg har hele det der regnskab. Men så efterhånden, som jeg vokser op, så betalte jeg hjem. Nå ja. Så begyndte jeg at tale dem. Ja. Ja. Javel, jo. Ja. Og du hentede også afringen? Nå, ja, også det, ja. Ja. Og så en dag, du har hentet afringen, der har jeg været så stille hele året. De siger, hver dag i vejen, vil jeg sy? Nej, det var han da ikke. Jamen, nej, det var ikke noget i vejen. Men han havde så travlt næste morgen, han skulle skynde sig af sted. Nå. Og så kan man glæde strålende hjem. For han havde talt penge, da han kom hjem, der manglede en 1000 kroner selv. Og det var jo mange penge. Og han gik så i bank, jo de her godt nok 1000 kroner i overskud. Nå. Så var det hele godt. Ja, så det var så der glæde igen. Det var godt igen, ja. Jeg ved, når du fortalte om, at du gemte som tider nogen, at du betalte ikke så mange, som du skulle. Nå. Ja, det var så lige i begyndelsen. Det var i begyndelsen der, at Jørgen så skulle have de her, han her overtage kutterens gæld. Jeg tror, det var på 2.000, at han skulle redde det der. Så skulle jeg så gå op til Saksberg med, han sagde jo altid,
penge skulle bruges til at få det der, men det var mig, det skulle stå og gøre og sådan noget. Så siger jeg, nu skal Saxby have 100 kroner, og den mand der, smeden, det var, hvor var det? Det var manden Jensen, han skulle have det og det. Og, ja. Ja, og, men sådan, jeg var opbetalt penge, den 100 kroner til Saxby, så fik de 95 kroner. Så laver jeg en 5-kroneseddel der, så her jeg enten til Interstats eller noget, men til at forsøge liv lidt. Lidt derhjemme, ja. Og det var vel trist, når I fik fisk hver dag, gjorde det? Eller var det det? Nej, det var ikke, for det var jo... Johannes, i begyndelsen kunne jeg ikke stege fisk, men han så lærte mig det. Nå, lærte han dig? Han lærte mig at stege fisk, ja. Hvordan steger man rigtig fisk? Det gør man med at komme halv pund fedt eller margarine, eller så næsten halv pund margarine i panden. Ja. Og så steger vi dem ind til de er helt brune, så vender vi dem, og så steger vi dem færdigt derpå. De vender sig kun den ene gang. Altså, kun i margarine? Ja, eller også er det halv fedt og halv margarine. Og så blev de gode? Ja, en gang, det var i krigens tid, der kunne indenfor alt det, vi ville have til. Så var nogen, der sagde, at vi kunne bare gå på apotek og købe oliven. Nej, hvad her det her olie? Det var nok amerikansk olie. Ja, det var amerikansk olie. Så det stjæt jeg også fisk i, men vi sad på toalettet. Vi sad på toalettet. Hvad sagde Johannes til det? Ja, det skal du. Han så det. Det skal da fanden, men jo Nej. Så kunne det jo gå. Men dengang, når vi fik fisk 3 gange eller 20 gange i løbet af en uge, det var jo forskellige fisk hver dag. Ja, det var jo blevet... Enten var torsk eller røst, men der... Fiskerigdel og... Ja, alt muligt fisk. Hvad var hun bedst til at lave, Ville? Sig, hvad var hun bedst til at lave? Det er ikke rigtigt. Nå? Kan du ikke huske, at det blev sagt til dig en gang, at nu må du have lov til at spise de frikadeller, du vil, for det er fisk. Jo, så spiste de 7. Nå. Så sagde jeg, det er vildt for godt. Ja. Sådan noget. Ja. Ja. Men er så her i et godt liv? Vi har meget godt, og han var en meget god mand. Han var bare mange gange lidt for tørstig, men han var en meget god mand. Men mærker I til det derhjemme, sådan at han tog sig en par pilsner? Ja, sådan. Han kom jo samtidig lidt fuld hjem. Hvad sagde de andre til det omkring jer? Der var ingen, der sagde noget. Der var ingen, der sagde til jer, hvad? Kunne I ikke mærke det omkring jer? Overhovedet ikke. Johannes, han var mig. Han var jo godt lide. Ja, de kunne jo lide Johannes. Ja. Hvorfor kunne I det? For det har man en god mand. Hvad lå der bag ved det? Ja, han kom ikke hjem og banke os. Han gav Ville ikke på sine hoved en eneste gang. Det er vist den eneste, han er. Og hvorfor han gjorde det? Der er en kaske tiltrængt det. Ja, det her er en kaske nok, men altså... han var meget god. Det er helt sikkert, ja. Er jeg blevet mere for? Skræk end det gjorde. Hvor mange børn fik I det? Vi fik 5 af det første døde. Så fik vi så Ville og Harley lige efter hinanden der. Og så, hvad laver de? Ville, han er en invalide pensionist. Ja. Og det er ham, vi har, der sidder her. Ja. Vi snakker med en gang med ham. Og så er der Harley. Harley, han bor ned på... Han fik et stykke jord i Brølbeskave der på Dapnesvej. Og der bor de stadigvæk, og han er ned på Tåbel. Ja. Og så har jeg Lejle hjemme på Rimmervej. Hun er også på, hvad hedder det, førtidspension. Ja. Og hun har også godt. Og så har jeg Trine, hun kom så 13 år efter. Nå. Så vi har... Hvad laver hun? Hun er gift med Per Bøje. Nå. Og, Per Jacobsen. Ja. Og han er chauffør ved Sørensen. Ja, Skagen Københavnbilen. Ja. Ja, han er København til jer. Og Trine, hun er ulært ved Cirkeline, så hun er i tøjfrækkene om sommeren. Ja. Så de har godt. Så de er godt af vej, ja, de er godt. Ja, det er de faktisk. Ja. Hvornår døde Johannes? Han døde den 16. december. 93. Nå. Ja. Var han syg, eller? Nej,
Ja, han har lidt med hjerte, men han var jo også 82 år, men han har lidt med hjerte. Hvordan var han de sidste år, han har fisket han der også? Han fiskede, han var 70, han fiskede til han var 70. Nå. Ja, kan det passe? Han fiskede til kutteren, den blev hvad hedder det? Ophugget, ja, i 90. Nå. Ja, måske i 91. Nå, ja. Ja. Og så, ja, så hans cykel, hans tue, han her, altså, han, det var næsten efter klokslæt. Nå. Han skulle ned til Anton, men så fik han jo, grønt stær. Nå. Men det kunne vi så holde ned med medicin. Og han kunne cykle lige til det sidste. Nå, ja. Så. Hvad med alle de der historier, der går? Hvad har de noget på sig, dem man sådan hører? Der går jo en utrolig masse historier. Jamen det gør, ja. Og er det nogen, der er... Nu er man jo så... Nu det her, vi laver, der er vi jo så kommet ind til kernen. Er der noget om dem, eller de historier, de er rigtigt nok de fleste af dem. Ja. Jeg kan fortælle dig, at han holdt jo Vester, og den holdt han jo meget godt ved lige. Ja. Og så de skulle altid op... Det var mest min søn var med, Harald var med, så skulle de op og banke bag, inden solen den kom op. Ja. Og så det var jo sådan ved 4-5 stykker, så kom Nippe, den gamle Nippe, så kom han ned, så det var nok signen overhalen, du giver Vesterhøj. Ja, så det er også meget, det blev mange penge, sagde Nippe, er også spændt på, hvem det skal betale, det er regning. Jamen, skal du ikke det selv? Nej, for når jeg får det rene, så dogne jeg. Ja. Det er fra hans bare lige fra mig op. Ja. Og Harald, han... Den der, der går om det, hvor de står i styrehuset, og... Der går en om, at de står i styrehuset, og lige sådan det med turisten, og... Ja, med morgen, ja. Ja, med morgen. Er den også... Jamen, den er helt rigtig der. Ja, hvordan er det der? Ja, hvordan var nu den? Var det var de stod der. De stod der nede om bord. De stod nede om bord, så kom der en fin løssejler forbi, og så var der en der, så kom løssejler forbi, og med den her kaptajn, han er sådan en mørk tøj på, så flot, så var der mod der satte en klat på ham på skulder. Ho, så Ingo. Ja. Så sagde jeg, hvad fanden griner de af, mand? Det var sgu bedre, at de gav mig et stykke papir. Det kan da ikke helt nå, for du kan da ikke nå mors røv. Nej, du kan ikke nå røv. Nej, så der er noget... Kom han hjem og fortalte dem, ved jeg, eller? Nej, det kom de der. Ja, Ingo kom der, eller... så kom den, der hørte det. Nu er det her med kutteren der, det hørte Harley. Han gik jo på den anden, det hørte Harley. Og så den er sandt færdig. Så jeg vil jo... Så der er noget det her... Det hedder, nede på Ærø, det hedder Akershøj, og der kunne sømandsinker komme ned, men det blev for lidt sømandsinker, så fiskeinker, så kom de jo så derned. Ja. Eller måtte, så kom jeg jo så derned den første, det var så i sommeren 94, kom jeg så derned første gang, så havde vi en missionær derned. Jo. Han var ulæg op ved Slagteåen, og så han var jo så nabo med Barbier Voksnes. Ja. Og det var en af de første dage, jeg var nede, så siger han så, jeg var jo i Skagen, og jeg har først en... Jeg har først en historie at fortælle, og ja, det har jeg måtte nok fortælle. Jo, der var to brødre, der var inde ved voksne, så blev klippet. Nå. Og så siden de kom ud, så regnede det. Så siger Ingo siger til, at han... Så siger den ene til den anden, sagde den her missionær, at det regner da. Nej, så Johannes, det er du i det falder. Ja. Så siger jeg, så ved du, hvem det er, du snakker om? Nej, det ved jeg da ikke, så altså, det er min mand, og så hans han har fortalt par historier der før, så var jeg så. Det er min mand, du fortæller historie om. Han blev lige så tyk rød i hovedet, men som jeg blev galt på mig selv. Det var tydeligt nok, at det jeg fortalte, det var min mand. Nå. Det, når jeg skulle rejse derfra, og så er jeg for mange flere historier, eller vi har fået dernede. Ja. Ja.
Nej, det var far, han, eller han, han kom in till bevaktet. Ja. Så spurgte voksen mig, at jeg ville have tæer og hår. Ja. Du kan tage lige ind til svar. Ja. Det er svært. Ja, det er svært. Ja, ja, ja. Ja, det er svært. Men der går jo mange historier. Det går jo mange. Jeg var der fræsten af, du er nok det her gang, hvis det her paragraf 77, det var. Ja, så var vi på rigtig Frederikshavn. Så blev vi selvfølgelig stoppet. Ja. Så gik politiet, det her gik jo med syl, ikke? Ja, sådan en, og gik og prikket der, så tog han måtten væk, der hvor han sagde, der var så hul ned til. Så siger jeg, hvad er det der, dit? Hvad er det for noget, det der? Det der, det er da uægte hul, siger jeg. Så jeg, han siger. Ja, hvad sagde betjenten til det? Hvad siger du? Hvad sagde betjenten til det? Ingenting. Nej, vi skulle... Du fortalte også en historie om da I havde guldbrøllup. Ej, den... Jo, det fortalte du mig en historie en dag om. Hvordan var den? Var, der var I jo kommet noget... Med rabarbergrøn. Ja, I var kommet noget op i alderen der. Ja. Hvornår havde I guldbrøllup? Det her, ja, der, ja, så, det her vi da i guldbrøllup, jeg er 9 år. Det var da i 39 blev vi gift. Ja. Så var det var i 89. Ja, 89. Jo, ikke? 50 år. Ja. Ja, det var da i 89. Ja, i guldbrøllup. Ja. Der boede jeg også dernede. Der boede jeg også på Daffensø, ja. Der fortalte mig en historie om, jeg synes, den var så god. For den var sådan lidt lige sådan... Kan du huske det? Var det så sin gæsterne, de var gået der, hvor vi rydde op. Ja, vi rydde op. Ja, og så jeg kunne... Og jeg gik ind i sovekommet, ville i seng der. Men der var ingen Johannes. Nej, vi havde flyttet helt ovenpå, så vi skulle sove ovenpå. Ja. Så jeg var hele det her tomme hus rundt. Der var ingen, jeg havde. Du kunne finde ham. Ej. Og så Signe kom op ovenpå, så kaldte jeg så på ham. Så kunne jeg høre, det var nogen, der sagde. Og jeg gik så efter lyden, så sagde han ned i sådan en bitte Victor Alt-kælder, vi havde. Ja. Så siger jeg, jamen herre, gud, jeg svarer, siger du dernede for? Jamen anden hernede, du sætter rabarbergrød ned for at blive stiv. Ja. Ja. Og hvor gammel var han der? Hvor gammel var I der? Der har I været nord op i alderen. Ja. Ja, der har I været en... Ja, så er jeg født i 11. Nå, ja. Og de er 80, det er 50, 60. Det er 70. Det var vi var jul i 50. Ja. År 50, 60, 70. Han var 78 år. Ja. Han var 28 år, der var så humoren, det var ikke forladt ham. Johannes, han var alt. Han kunne, jamen, han havde altid svar på tiltalen. Også, ja, altid. Nå. Det er helt sikkert. Der var ikke noget, nej. Ja. Og I måtte have haft det skægt, altså. Muntret. Vi havde det faktisk meget godt. Ja. Det havde vi virkelig for. Jo, det synes jeg nok, vi havde. Ja. Ja. Det. Selvom han tog sig af bajer en gang imellem. Det lever I med. Det var der jo mange, der gjorde. Men det var jo også fordi, at jeg ville nok have været derfra måske, men jeg vidste, hvordan jeg havde, og jeg havde børn, og jeg vidste ikke, hvordan jeg fik ugen, når jeg kom derfra. Og det var jo aldrig nu, og han var jo så god, han kom jo bedre heller hjem, og ville tage omkring os ind. Ja, han var jo meget god mand, det er da helt sikkert. Mærke I det i byen, at det gjorde man ikke, måske? Det mærker jeg ikke. Nej, det er jo selvfølgelig, jeg var da flov, hvis jeg gik sammen med ham. Jeg var mange år oppe og hente ham. Hvor hentede du ham ind? Jeg hentede en gang, der var jeg fik jo så også op på Brømse til, siden jeg blev lidt ældre der. Så blev jeg... Jeg var en halv snes år, inden vi begyndte at rige garn op, så jeg så arbejde i 30 år. Du har nok rigtig nogle garn op. Ja, det kan du godt nok tro. Yeah. Men så en dag, jeg kom hjem, der kunne jeg se, han sagde, at de er skuffen der, hvor penge de var. Yeah. Og der manglede så 1000 kroner, og det var jo for mange penge. Yeah. Havde nu manglet en 100 kroner selv, yeah. Men så gik jeg op og hente ham, og han sagde derind, jeg skulle bage en... Kan det passe, jeg skulle bage en ind på hotel, på Skagens Hotel? Jeg synes, det var... Det kunne man godt komme. Nå, jeg skulle den vej ind, for der var blevet en slyngstue i overgang. Ja.
Så jeg gik den vej ind. Gik gennem gården. Og så kom jeg ind, og jeg stod der og kiggede mig rundt. Så fik jeg fat, så fik jeg øje på Hans. Så ja, Hans, nu skal du hjem. For nu er du en mere tyst, for det du drikker fra nu af, det er kun for lyst. Ja. Og der blev et leve det ene. Ja. Hvad sagde han til det? Han sagde, sæt dig ned, Peter Olsen. Ja. Jeg hed jo ikke anden Peter Olsen. Nej, nej. Og hvad sagde du så til ham? Det ville jeg ikke, du skulle hjælpe. Jo, jo, jeg satte mig dernede. Ja. Jeg skulle lige have den øldrum. Ja, ja. Jo, selvfølgelig skulle den da det. Ja. Men det sagde de ikke noget til de andre? Overhovedet ikke. Nej, nej. Overhovedet ikke. Og så... De sagde, at der yder mere. Jeg, nu stod jeg med at rose hjem, men det han har gjort lige godt. Ja, ja. Det er han jo, for jeg kom jo aldrig herop og skabte mig, for det kunne betale sig. Nej, nej, nej. Ja. Så det havde I det fint med, og der var ikke noget bagefter? Nej, når han kom hjem. Ja, når han blev ædru, så var der ikke noget mere, at han... At, nej, han var galt, og jeg endte ham. Nej, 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 nej. Nej, det var ikke noget. Det var, det var ikke... jo det, der var godt ved ham så. Ja, det er jo det, ja. Men du ved, nej, det var som de træts lige godt. Ja, det ved man jo. Ja. Men så blev mit liv. At, ja, det indfinder jeg i. For I havde det jo godt. Vi havde jo godt, ja. Og vi manglede jo aldrig noget. Sådan, du ved, vi manglede aldrig noget, som andre også manglede. Heller, hvad skal jeg sige? Altså, I manglede ikke noget, som andre havde. Nå ja, når jeg mener, når vi var fattige, så er de andre fiskere også fattige. Lige nok, ja. Det er det, men ja. Og var I fattige? Folk, de var fattige der i begyndelsen. Jo, de var. Der i 40'erne og 30'erne. Ja, det er sidst i 30'erne. Ja, og først i 40'erne og i 50'erne. Jeg har vist, at jeg er gift 10 år inden jeg nogensinde endte til at købe støvsuget, eller også har råd til at købe støvsuget. Fik I hjælp nogen steder fra? Overhovedet ikke. Kommunen? Overhovedet ikke. Har du aldrig været... Jeg skulle ellers have mælkepenge til mælkekort til dengang jeg fik nummer 3. Ja. Og jeg gik op til det, sagde Dr. Vindt, jeg skulle have dem på kommunen, for så jeg måtte ikke få. Så jeg fik ingen mælkepenge, så vi fik aldrig hjælp. Vi har aldrig fået... Vi har aldrig fået... Når I aldrig får hjælp af kommunen? Nej. Ja. Det er intet. Vi blev så forundret, at der kom, at dengang, jeg så var gammel, han fik os. Folkepension? Ja. Og så kom der pludselig, han fik vist, at tro sørme, kan jeg passe, det var 1800, han fik om måneden. Nej, det er nok kun været 800, nu tør jeg ikke sige det. Og der var jeg oppe og hørte, at det var for noget penge, han har fået mere, for jeg ville ikke til at betale penge tilbage. Nej. Det var for det, han var gammel, han havde en pige, det var. Nå, yngre. Det var så ung, at hun skulle have. Han skulle have hjælp til den pige. Altså, det fik alt. Ja. Så det var det eneste sådan, der ekstra penge, vi havde. Og der var ikke andre, der vi havde ikke behov for at få hjælp fra andre steder. Det var der mange gange, at ja, vi kunne lige skræmme penge sammen til kø, men til sådan en søndag, og så fik vi så, vi... Var det derfor, I fik fisk hver dag? Ja, det ikke var penge til. Men det var også, fordi vi kunne lide det. Det var også, fordi vi kunne lide det, Det var det. Men I havde ikke noget afsavn af det? Sådan? Nej, for så ved du nok, så kom de så på hav, så er det, jeg siger, så kunne du samtidig, for Johannes, det kunne samtidig sige, du kunne nok tage 100 kroner selv af buskassen. Det er også det nok har holdt mig op lidt mere, at jeg ikke skulle døje så meget, fordi at nu, han fik jo også... Men så var det så, du begyndte at tjene penge selv? Ja. Hvad sagde han til det? Nå, jeg kom hen og skulle hjælpe bunds hotel, fordi det brændte. Nå. Og så ser vi jo fem mækker ind. Hvornår var det brændt? Det brændte i 54. Der kom du så derhen og hjælp? Det var jo ikke i 55. Nej, det skal nok passe til 54. Det var 54, der brændte første gang. Ja, så kom jeg derhen og hjælp, og så var køkkenet siger, hej, siger, det var sjovt. Han siger, de bliver her på dit, og bliver i grybiksen. Nå. Så hvis jeg kan få fri fra 11 til 1, så skal jeg nok komme. Ja. Ja, og det fik jeg. Hvorfor skulle du have fri fra 11 til 1? Fordi jeg skulle her lave mad. Jeg har jo de gamle hjemme, og jeg har jo... Men bo de der ved de gamle? De kom i... Vi har også brændt i 54, det var nok i...
brønden sorteret, det var nok i 55, vi havde brændt i 54. Og det er dengang, han sagde, at det var øver, der brændt. Ja, ja, det er jo nu, der brændt. Skal det, var du da lige at sige det til ham? Nej, jeg var ikke, for vi havde taget cykel. Vi var i kandestederen på cykel alle sammen. Og så kom I hjem, og så er det øverst brændt? Nej, så kom en af Vestgaards piger, Karen Vestgaard, hun kom til huset og hentede os i skøret, kom her, for der er ild i huset. Så vi havde travlt med at komme hjem, vi cyklede hjem. Og så var nogle naboer, der var kommet, og han sagde, det brænder, hvor er en ovne på, jamen så lader jeg brænde, for det er lavet. Ja, det er rigtigt nok, ja. Hvordan får du tiden til at gå nu? Hvordan får jeg tiden til at gå? Jeg kan ikke få. Og hvordan er det at bo i her? For det er jo rigtigt at bo. Hvad så siden Hans han døde, så blev Ville også rigtig sådan syg. Så jeg kunne ikke klare ham, så han kom på plejehjem. Ja. Så jeg blev fuldstændig alene i det hus. Og hvordan var det så? Hvordan det var sådan? Det var, at jeg skulle låse døren. Nå. Låse døren? Jo, men jeg skulle låse dem alle sammen. Nå, på den måde, ja. Og jeg skulle kigge under sengen, og jeg skulle det hele. Nå. Jeg sov ikke i de 2 år, jeg boede dernede alene. Der er jeg næsten ikke. Nå. Jeg kunne høre alverdens ting. Så fik jeg endelig, jeg blev skrevet op i alle boligforeninger. Ja. Og det eneste, der blev tilbudt, det var en eneste lejlighed op i Mosegården. Nå. Og ved at en gammel, jeg synes, det var roligt. Det er jo fint, men... at det var slet ikke, det var slet en plads til mig nogen steder. Der var jeg vel hen. Ja. Akner, jeg var hvem snakker du med kommunen også? Også kommunen, jeg snakkede med alle dem der her. Var du for rask, eller var jeg var alt for rask. Jeg var alt for rask. Jeg var ikke, det var ikke ålder, men det var jeg for rask. Hvad sagde du til det? Jeg var da glad ved, at jeg var forrest til, men jeg ville nok have sådan en lag på Christiantines, med de der dejlige lag, der var det, og hele jeg det, og så. Ja. Men så fik jeg en dejlig lag op i Mosegården, men der blæste sådan det, så nu er jeg så byttet for at komme længere ned. Ja, det er jo samme blok, du bor i nu. Det er samme blok, ja. Du bor her på Mosegårdsvej nummer 21, i stuen. I stuen, ja. Det var helt oppe i toppen, der blæste det. Vi også var i Canada, både mig og Johannes, men... Der har jeg spurgt Johannes, at vi skulle da over i 76, om Johannes ville med. Nej, det ville have godt nok. Men jeg bestilte godt nok 2 billetter i februar måned, kan jeg huske. Vi skulle da over i juli. Og så lige pludselig siger Johannes, at han lå på sofaen. Han rejser op. Han lå på divan, og så rejser han sig op. Hvad, Rose? Hvis jeg var med til kanten, hvad så? Nej, men så får du den billet, som jeg så har ellers lov pigen den. Men det har jeg sagt til hende, at hvis faren vil med, så får du den selvfølgelig ikke. Og så vi kom til Canada. Hvordan var det, man skulle afsted ud og flyve? Hvad sagde du? Så vi havde så fået fisker Thomas til at fiske sammen med sønnen der, og så med Anton. Og han har jo også kommet og skulle fiske, for vi skulle afsted næste der. Og Johannes Sandham, han havde været i bad, og vi skulle til næste morgen, og han skulle i bad, og vi havde ingen telefon, og så pludselig så står der en op fra banegården og fortæller, at vi kunne komme sted næste dag, for der var strejke. Hvad fanden så jeg? Så kunne du komme der og så det for en time siden, så var jeg fri for at gå i bad. Ja, men det var da en helt oplevelse for Johannes, og vi var der. Johannes og han og vi holdt... Du havde jo været sted en gang før. Ja, i 65 sammen med min bror. Ja, vi havde jo 4... Var han ikke lidt betænksom ved det der at skulle flyve? Jo, han havde jo hørt, at en fætter, Marines, han havde også været ude at flyve, for han var de Chicago ved en datter der. Og så kom han hjem og fortælle, at når de er oppe i luften, så kunne han ikke se, at flyvemaskinen desto stille. Ja. Og så pikkede Hans på mig, Rosa, prøv lige at kigge ud her i vinduet. Hvad kan du sige? Jeg kan da sige noget. Kan du så se, at jeg kan da godt forstå, at Marines havde så, at flyvemaskinen desto stille. For der var ikke en ting, du kunne se, at du kunne tage. Det kunne han ikke forstå. Jo, han skulle godt forstå, at den stod stille. Men det kunne Marines sådan. Jeg kan godt forstå, at Marines havde så, at maskinen desto stille. Ja, for det ser sådan ud, men vi ved nok, det er Jørgen, det vidste jeg så nok, Nej, det var jo en hel oplevelse for ham, Tak, Men hvad så nu? Hvad går du og laver nu? Jeg kan næsten ikke få tiden til at strække til. Nå. Ja, skal jeg begynde fra mandag? Ja, det må du godt. Ja,
om mandagen, om eftermiddagen, om mandagen, der går jeg op i Klitrosen i Vandførfænden. I Klitrosen, der er vi nogle, der er vi seks piger, vi mødes der. Ja. Og så om tirsdagen, så er vi et par stykker, der går hen i seniorskolen i center. Ja. Og om onsdagen, så går vi i center igen, og der er vi stadigvæk andre seks, eller der, vi er seks også, det mødes derovre. Ja. Og om torsdagen, der går jeg til svømning, der jeg går til svømning i Hjulkeby Handicapsvømning i 25 år, der blev vi æresmedlem der i, og blev gjort så meget ud af, da vi holdt op. For nu, ser vi, nu er vi gamle alle sammen, så der holdt vi så op. Nå. Og det er så om torsdag, men så jeg svømmer stadigvæk om torsdagen, men ikke hjælper. Og så om fredag? Og så om fredag, lørdag, søndag, så om fredag, der inviterer for mest vilje, han inviterer mig til middag. Nå. Om fredag. Om fredag, ja. Og så om søndag eller lørdag, så inviterer jeg ham for det meste eller sådan, og så, ja, så godt. Hvad med de andre børn? Kommer de her børnebørn? De kommer og går, så ja, det nå. Gør de da. Men ind så meget, som, som man kunne ønske. Nå. Men de har jo også de. Ja. Harley, han har jo børnebørn og hud. Nå. Dago dit. Ja, om og... Og Trine, hun har også... Så de har nok? De har Leila, hun har også hendes børnebørn. Så ja, de er som så optaget alle sammen. Ja. Hvad synes du om tiden i dag? Hvordan oplever du den tid, vi har nu? Med hvad der sker rundt omkring os? Hvordan oplever du det? Ja, nu er det noget forfærdeligt nu med det der... Terrorister? Ja, det der. Men ellers så... Hvordan oplever du de unge mennesker i dag? Ved du hvad, jeg synes, de er, dem jeg kender der, jeg synes, de er nogle dejlige unge mennesker. Jeg lægger mærke til, at de hilser, og de går forbi og smiler mig til dem, så smiler de igen, og ja, det er... Hvordan oplever du samfundet over for dig? Ja. Altså, myndighederne over for dig? Ja, jeg blev godt nok... Jeg blev godt nok lidt, da jeg skulle søge om lejlighed, det er ikke fortalt, vel? Nej. Det er I vel? Jo, du har fortalt om det. Ja. Jamen, jeg synes, det er godt nok. Er du tilfreds med det, du får? Ja, det er jeg. For dem linker, for det er de pension til at strække. Det er noget døj, jeg med, fordi jeg har bilen endnu. Ja. Men jeg har lidt endnu for huset, men jeg skal også passe på, at det skal være, så jeg skal i jorden. Ja. For det skal mine børn indbetale. Kører du selv endnu? Ja. Kunne du godt blive ved at få kørekort? Ja. Nå, ingen problem. Jeg har glemt min brille deroppe ved Dr. Eberholt. Nå. Men det gik godt nok. Nå. Nå, men så skriver jeg, at du skal ikke bruge briller. Nå. Så det står, jeg skal ikke... Hvor gammel er du, siger du? Du er... Jeg er lige blevet 80. Du er lige blevet 80? Ja, det er flot. Men jeg kører også uden briller endnu. Nå, det er flot. Jeg har kun briller på, når jeg læser avisen. Ja. Altså de små, ja. Ja. Så det er godt nok, ja. Og ellers er du tilfreds og glad? Ja, jeg er meget tilfreds med... Ja, jeg siger til mig selv hver morgen, at du kan også komme op i dag. Ja. Jeg kommer ud i seng i dag, uden hjælp. Ja. Det gør jeg, ja. Er noget, du vil sige til dine børn? Så er det nu. I skal have mange tak for, at I hjælper mig, når jeg har brug for jer. Og ja, hvad mere skal jeg sige? Jeg kan godt lide jer alle sammen.